Ja, så Nordic Garden klar med nok en kommentar. Og den her om Saltnes, Thurn og Bæksøm. Kære gode venner i Saltnes, Thurn og Bæksøm. Det er mig en stor ære at få lov til at overbringe jer en hilsen på en aften som i aften, hvor I fejrer jeres 30 års jubilæum. Det synes jeg en fantastisk præstation, og jeg ved, at I er en klub, der kommer til at holde på lige så længe I bare kan. Og jeg glæder mig til, at vi kan ses i Trondheim i 2025. Jeg har selvfølgelig skrevet en limerick eller to, som jeg tillader mig at læse op for jer nu. Der er ingen, så vidt jeg forstår, som kan klare det der formår. Som med stor entusiasme, en slags VM-orgasme, har stået på i præcis 30 år. Saltnes, Thurn, Thurn og Bæksøm, en ære, at jeg hermed får lov til at være en del af en gæng, som har gjort et point i, at drammerne er mange og svære. Gratulerer så mye med de 30. Ja, og der var kameradamen lige vel hurtigt til at få afsluttet optagelserne, men vi afslutter med en øreliten reklame, som jeg ved, vi alle sammen sætter pris på, og som jeg håber, I vil tage nogle stykker af i aften. Men husk at drikke med måde. Vi snakkes. Hej.